Jeg vil gerne beregne sandsynlighedsfordeling for en stokastisk variabel, som er binomialfordelt. Jeg har et eksempel her, hvor min antalsparameter den er 3, og min succes for sandsynlighed den er 0,6. Jeg har skrevet formlen op, som I kender fra matematikbogen her, for hvordan man regner sandsynlighedsfordelingen ud. Og det kan jeg selvfølgelig også få til at indspejle til, og det er det, jeg vil vise nu. Jeg starter lige med at dele mit vindue op i 2, og så sætter jeg et beregningsfelt ind herhen. I og med at jeg fik beregningsfeltet frem her, så kan jeg se på menuen herovre til venstre, at jeg lige pludselig får en masse flere valgmuligheder. Jeg har for eksempel en, der hedder sandsynlighedsregning, og det er den, jeg gerne vil have fat i. Og her går jeg ned og vælger fordelinger, og så har jeg binomial, det ligger der faktisk her. Der er 2 at vælge imellem, den der hedder PDF, det er den, jeg skal bruge nu, fordi jeg gerne vil finde sandsynlighedsfordelingen. P, det står for probability, det vil altså sige sandsynlighed. Og det C hernede, det er den summerede sandsynlighed, vi får frem der. Så nu vil jeg gerne finde sandsynlighedsfordelingen, så jeg vælger den første her. Og jeg kan se, at jeg får sådan en hjælpemenu frem. Jeg skal sige indhop, og det vil altså sige vores antalsparameter her. Og den kan jeg gå op og aflæse heroppe i mit eksempel, jeg havde i det her tilfælde, at n den var lige med 3. Og så kommer jeg til at trykke enter, det var lidt for tidligt. Så skal jeg hernede svare på min sandsynlighed. Der står en der sandsynlighed for succes, og så står der p. Det er jo så de 0,6, som jeg har i mit eksempel her. Så står der, at jeg skal skrive en x-værdi hernede, men der står til gengæld også, at den er valgfri. Det betyder, hvis vi nu tager udgangspunkt i det eksempel, jeg kigger på nu, der har jeg jo gentaget mit basiseksperiment 3 gange, så det vil sige, at det antal gange, jeg kan få succes her, det er 0, 1, 2 eller 3 gange. Så hvis jeg skriver en af de 4 værdier her, så får jeg altså sandsynligheden for, at min stokastiske variabel, den antager lige præcis den her værdi. Vi kan lige prøve at gøre det. Nu prøver jeg at skrive 1, det vil sige, nu får jeg sandsynligheden for, at min stokastiske variabel, den er 1. Og så trykker jeg OK til det. Så kan jeg se, at jeg får frem heroppe, at sandsynligheden den er 0,288, det vil altså sige 28,8% sandsynlighed for, at den stokastiske variabel, den antager værdien 1. Jeg kan lige prøve at gøre det igen, hvor jeg lader være med at skrive 1. Undskyld. Og så ser jeg, hvad der kommer frem her. Jeg vælger den første op igen. Jeg skriver 3 igen. Jeg skriver 0,6. Og så lader jeg være med at skrive noget hernede min x-værdi. Så kan jeg se, så får jeg lige pludselig en mængde frem, hvor jeg har 4 værdier i, og de er altså ordnet, de her tal. Så det vil sige, at det første værdi har hentet sandsynligheden for, at min stokastiske variabel antager værdien 0. Det næste, det er sandsynligheden for, at den antager værdien 1. Og det sidste, det er sandsynligheden, 2. Og det sidste er sandsynligheden for, at den antager værdien 3. Så der har jeg altså sandsynligheden skrevet.